kæmpestort tillykke med din allerførste sponsor. Hvad end det er til din TikTok, eller blog, eller YouTube, eller hvad end det er, så mega stort tillykke, det er eddermame sejt. Når man begynder at få en online kanal, som er en vis størrelse, hvor man begynder at tjene nogle penge på det, så hører der desværre også noget kedeligt med, og det skal vi snakke lidt om i dag, sådan så vi kan få det overstået, og så du kan gå tilbage til at tjene endnu flere penge på det, som du er i gang med, og få din forretning til at køre præcis som den skal. Mest optimalt og inden for lovens rammer. Vi skal kigge lidt på det, der hedder et regnskabsprogram. Og i dag der vil jeg vise dig, hvordan du lynhurtigt får det her op at køre, sådan så du kan få styr på dit regnskab i din virksomhed med det samme. Fordi det aller værste er, hvis du først begynder at have indtægter og udgifter og sådan noget, og ikke får det her gjort fra start af, så kan det virkelig være en kæmpe pain at få rettet op på det bagefter. Så nu skal vi bare lige have gjort det helt fra start af. Det allerførste du gør, det er, at du går ind på dineo.dk, og så opretter du en konto gratis heroppe i hjørnet. Det er gratis at komme i gang, og det er gratis de ting, jeg vil vise dig her. Og på den måde er der altså ingen undskyldninger for ikke at få det gjort rigtigt helt fra start af. Når du har oprettet en bruger, så vælger du for eksempel, om du er momsregistreret, om du ikke er momsregistreret, om du har et CVR-nummer eller ikke har det endnu. Og du kan altid ændre det senere, når din virksomhed bliver større, og du skal til at oprette de her ting. Men du kan sagtens komme i gang, selvom du ikke har nogen af alle de ting. Det indtaster du, når du opretter en bruger helt til at starte med. Når vi er logget ind her, så ser vi her vores overblik. Det her, det er dit overblik over finanserne i din virksomhed. Fordi det er det, du skal til nu. Du skal til at have et overblik, og du skal til at have bogført alt korrekt. Og det er som sagt slet ikke så skræmmende, som det måske godt kan virke. I den her video, der vil jeg lige vise dig, hvordan du gør, når du har fået en sponsor. Altså lad os sige, at der er nogen, du har været i dialog med en virksomhed, og de beslutter sig for, at de vil gerne sponsorere dig, og du siger, at det lyder bare fantastisk. Det skal du have 1000 kroner for. Hvordan gør du så nu? Fordi det skal som sagt bogføres korrekt. Og det er super nemt, når først du er kommet ind her. Det her det bliver en lille illustration på, hvor nemt det er at bogføre sine indtægter og udgifter, når man er influencer. Og det bliver en illustration af, hvordan regnskabsprogrammet her er bygget op, sådan så du kan gå videre, og du kan komme i gang med at lære, hvordan du gør de her ting super nemt selv. Der er super mange ting, som det her program kan. For eksempel hjælpe dig med at få indberettet tingene til skat korrekt, så du ikke skal døje med det og være usikker på, om du gør det rigtigt. Og der kan blive bogført indtægter og udgifter osv. osv. Nu vil jeg som sagt vise det her eksempel med sponsoratet. Det første vi kan gøre, når vi klikker ind her, det er, at vi kan trykke på opret. Og så skal vi til at have lavet en faktura til din kunde, som er virksomheden i det her tilfælde. Nu har jeg en dummy-account her, hvor jeg hedder Visma Dineo ApS. Men dit navn det vil stå heroppe i højre hjørne af fakturaen, og du kan altid gå ind og designe den her faktura, sådan så den passer til dit brand, og du kan lege lidt med farver og forskellige ting og sager. Det er sådan noget, du kan gøre bagefter. Nu skal vi lige have styr på, hvordan vi gør helt til at starte med. Heroppe i venstre hjørne er en faktura. Det er her, du skal skrive, hvem er din kunde. Altså, hvem er virksomheden, som sponsorerer din kanal. Nu leger vi bare lige for god ordens skyld, at jeg skal oprette en helt ny første kunde, og det er et firma. Jeg trykker nyt firma, og det smarte her, det er igen, du skal gøre så lidt som muligt, så du kan faktisk bare skrive navnet. Nu leger vi lige, at jeg skal sende en faktura til mig selv. Det gør man jo aldrig i praksis, men det leger vi lige. Så taster jeg Visma Dineo ApS, trykker, og så er den faktisk klar til at oprette firma, og den henter oplysningerne på alt, hvad du skal bruge om den her virksomhed, for at fakturen står korrekt. Så hvis jeg trykker opret firma nu, så kan du se, at den vælger Visma Dineo ApS, og så står der oplysninger, som jeg skal bruge her, og den ved, hvem den skal sende til, osv. Du kan også godt, hvis det er en bestemt person for firmaet, du gerne vil sende til en bestemt mail eller et eller andet, kan du godt oprette firmaet manuelt, og så indtaste alle oplysningerne her, hvis du hellere vil det. Så står der datoen for det hele, der står faktura nummer 1, det er formodentlig din første faktura her, og igen også tillykke med det. Altså det er virkelig, virkelig fedt at komme i gang med det her, og bare at se det her tal gå op, som du laver mere og mere for andre virksomheder. Og så kan vi indtaste eventuelle kommentarer, vi kan give fakturen et navn, hvis vi vil det. Og så skal vi til at beskrive, hvad det er, vi egentlig gør her. Hvad er det, vi sælger? Det vi sælger her, lad os bare lege, at det er, vi sælger en product placement i en video. Altså jeg laver en video for kunden, vi kan jo kalde det lidt, hvad vi vil, så vi kan kalde det en video. Eller vi kan kalde det product placement. Man kan kalde det lige præcis, hvad man har lyst, og det bestemmer du fuldstændig selv. Det er en video, altså et styks video, vi har at gøre med her. Man kan også vælge noget andet, hvis der er noget andet, der nu passer bedre. Lad os sige, at man vil komme ud og holde et oplæg, eller man livestreamer med virksomheden i baggrunden, eller et eller andet, så er det måske dage. Man kan indstille det her, som man har lyst. Vi siger en video, og det er 1000 kroner, det har kostet. Bum.
Og så er den faktisk allerede klar nu her. Når man opretter sin bruger i Dineo helt til at starte med, som du skal gøre, inden du går i gang med det her, så indtaster du nemlig dine egne oplysninger, og du får indstillet din bank, registreringsnummer, kontonummer og så videre, sådan så din kunde ved, hvor de skal sende pengene hen. Alt det her koordination af, hvor skal pengene hen, og bla bla bla, og det er jo noget af det, som det her det hjælper på. Så du sender en faktura her, bum, trykker godkend og send. Så nemt er det faktisk at sende sin første faktura, når man har et samarbejde med en virksomhed. Man kan tilføje nye linjer her. Man kan sige, udover det her, så sælger jeg måske et link i en beskrivelse, eller et link på min hjemmeside, eller så videre. Og så kan vi sige affiliate link, og det koster noget andet. Og så kan man tilføje mere og mere til den her faktura, og så adder det op, og så sender man den afsted. Det er faktisk ret så nemt. Der er mange flere ting, som det her regnskabsprogram det kan. For eksempel også bogføring af udgifter. Og hvis det er noget, du vil se, hvordan du bogfører udgifter specifikt forbundet med den her influencerverden, så smid en kommentar med det. Smid gerne et like på videoen, så vi kan se, at det er noget, du er interesseret i. Og så laver vi gerne en video om det, hvor vi viser helt konkret, super nemt og hurtigt, hvordan du bogfører dine udgifter. Det kan være, at du gerne vil have trukket din computer fra i skat. Det kan være, at du gerne vil have trukket dit webcam eller et eller andet, du bruger til din forretning. Og så gennemgår vi det i en anden video. Vi har jo også lavet en hel video om skat som YouTuber specifikt, altså hvordan fungerer beskatning og fradrag og moms, og skal man have en virksomhed, skal man have et CVR-nummer, alt det her. Den kan du se ved at klikke på skærmen her til sidst. Og derudover så har jeg ikke andet at sige end, forhåbentlig ses vi i en anden video, og held og lykke med din virksomhed, og held og lykke med dit regnskab. Vi ses en anden gang.